Nice. Nice. Okay. Redegør med udgangspunkt i 4 tabeller for begrebet subduktionszone. Subduktionszoner opstår, hvor en plade presses ned under en anden og omdannes til magma, ligesom den her bliver presset ned under den der. Altså en destruktiv pladegrænse. Jordskælv kan forekomme fra overfladen og helt ned til ca. 700 km dybde. Verdens dybhavsgrave findes i forbindelse med subduktionszoner. Oceanbundspladen, som er den her plade, som bevæger sig 1-10 cm ned efter per år, danner en hældende og stiv flap, der gennembryder astenosfæren og fortsætter ned i mesosfæren til 600-700 km dybde. Her ned, der dybt. Flappens indsynkning lettes af metamorfe processer, forårsaget af det øgede tryk, der dannes blåskifre og eklogit, som gør den nedadgående plade tungere end omgivelserne. Samtidig frigives vand, som stiger op efter fra flappen og fremmer opsmeltningen af astenosfæren under den øvre plade. Det fører til udviklingen af kalkalkalint magma, som stiger op i den øvre plade og beriger denne med kontinentalt skorpemateriale. Afhængig af om den øvre plade fra begyndelsen har oceanisk eller kontinental skorpe, udvikles der i den øvre plade en vulkansk øbue, her vulkaner, eller Andes-type orogen. Den sydamerikanske plade opstod som en selvstændig plade under Gondwana-kontinentets opbrud, da en jurassisk riftzone for ca. 150-200 millioner år siden flækkede Sydamerika fra Afrika, og havbundsspredningen indledtes. De plejede at hænge sammen. Her, det er Sydamerika, det er Sydafrika, de plejede at hænge sammen. Så er der den her sprække her, som ligesom former der. Ja, super. Derfor har kontinentalskrænterne samme forløb i de to verdensdele, og lagserier afsat før adskillelsen viser store ligheder. Det gav oprindeligt anledning til teorien om kontinental drift. Under riftstadiet dannes også diamantførende kimberlit bjergarter i begge kontinenter. Og kontinental drift, det er det der med, at de sådan driver fra hinanden. Ja, så det redegør for hvilke naturgivende processer og fænomener, som kommer til udtryk ved den sydamerikanske subduktionszone. Altså der bliver skabt en masse vulkaner, der og sådan, og de laver sådan lava, og det er selvfølgelig nederen for dem, der bliver ramt af den lava. Der kommer også sådan jordskælv og sådan noget, så ja. Diskuterer hvilke fordele og ulemper dette skaber for befolkningen langs Andesbjergene. Altså der kommer jo som sagt vulkaner, som en gang imellem går i udbrud, og det er ret nederen, for lava er ret varmt og alt ødelæggende, så man skal helst ikke blive ramt af det, for så dør man. De laver også sådan ret store askeskyer, og som gør, at flytrafikken går i stå, sådan i hvert fald i det område, for sådan hvis man flyver ind i den, så går asken ind i motorerne, og så går flyveren i stå. Det er ikke så smart, når man hænger flere kilometer op i luften. Så falder man ned og dør. Der kommer også jordskælv, som også gør livet ret surt for dem, der bor omkring Andesbjergene. Til gengæld frembringer der også en masse brugbare mineraler, sådan en masse, som man kan
bruge sådan brugbare materialer og sådan noget stas, så kommer det så det skaber også ligesom arbejde, for så skal man bruge sådan nogle arbejdere i de der miner, som kan, det er måske ikke så fedt et arbejde, men stadigvæk. Sydamerika har betydelige mineralforekomster. I Andesbjergene udvindes for eksempel guld og sølv og kobber, tin, zink, kul og salpeter. Og sedimentbassinerne har olie- og gasforekomster samt bauxit, eller hvordan man udtaler det, og kaolinitlejer. I grundfjeldet brydes blandt andet båndet jernmalm, BIF, guld og smykkesten. Brasilien var indtil 1840 verdens største diamantproducent, og derefter blev det Sydafrika. Og det giver også god mening, eftersom de sådan plejede at hænge sammen her. Og så er det ligesom bare sådan blevet, så har det ligesom på hver sin side, så det var, yeah. Så det er jo super nice. Yes. Ja, nej, okay. Det var det.